alle sammen, og velkommen til. Det her, det er en video, som vi ikke har lavet i mange tid. Vi skal faktisk helt tilbage til det gamle Svendborg, for at finde tid, hvor det er, vi har lavet sådan en video her. I 1919. Det er 4 år før 1900. Det som det er, det er egentlig bare en it is not my arms challenge. Og det betyder, det er ikke min arm udfordring. Det vil sige, vi har sådan 5 forskellige ting, vi skal igennem i dag. Og det som det går ud på, det er, lad os nu sige, at Guldborg han starter. Så skal jeg sætte mig ind bag ved Guldborg, så skal jeg have min arm sådan her på ham. Mens han holder sin, så er det mig, der skal styre alle de ting, han skal gøre. Så skal han ligesom prøve at guide rundt med sine hænder til det, jeg siger og skal gøre. Og åbenbart så skal jeg have en lussing af mig selv. Jeg ved ikke hvorfor. Kan jeg få en mere? Og kom med den. Ja, det var godt. Faktisk bare det går ud på. Ja. Så har vi 5 udfordringer, vi skal igennem hver. Hvem skal starte? Med hvad? Med at være arm. Det skal jeg. Okay. Godt. Hvad for en udfordring skal vi gøre først? Det ved jeg ikke. Okay. Vi skal prøve, som det allerførste dag, der skal vi lave en mad. En lille bitte sandwich. Ja, fordi jeg har købt ind til peanut butter jelly. Så vi skal lave en sandwich. Så det vi gør nu, det er, at jeg rykker mig ind i midten. Ja, det vi gør nu, det er, at jeg er en peanut. Du skal rykke dig tilbage. Ja, tak. Fint, tak. Ja, Gulle, han skal sidde bag ved mig. Hej alle sammen. Jeg kunne godt tænke mig at smøre mig en god gammeldags peanut butter jelly sandwich. Så det første jeg vil gøre, det er selvfølgelig at tage noget peanut. Nej, jeg kunne godt tænke mig at tage noget brød først. Det er brød. Det er peanuts. Nej, det er stadigvæk ikke noget med peanuts at gøre. Det er almindelig sandwichbrød. Og med det her sandwichbrød, så tager vi 2 stykker, ja. 1, 2. Og de ser rigtig gode ud. Vi kan ikke se noget som helst på grund af det der. Så ja, den rykker jeg lige. Så det jeg gør nu, det er, så tager jeg en kniv. Og noget peanut butter. Og så tager jeg selvfølgelig bare lige at smøre et lag peanut butter på brødet. Og det skal selvfølgelig lige have et lag, sådan at man kan smage peanut butter. Men det hænger lige der på kanten. Ja, så gør jeg lige. Ja, jeg fik stadig ikke noget på. Så jeg tager lige lidt mere. Ja, kom sgu lige til at spille på bordet. Det var lidt ærgerligt. Ja, jeg har lidt svært ved at. Ja, så fik jeg det. Og nu smører jeg det så ud på franskbrødet. Hvad jeg så gør, det er, at jeg lige tager lidt mere peanut butter her. Bare lige, ja, sådan der det. Ja, ja. Det er lidt for meget, men det er fint. På franskbrødet. Jeg tager peanut eller jellyen nu. Det er den, jeg gerne vil have. Så tager jeg lige selvfølgelig låget af her, så lige skruer på den. Og så tager jeg det andet stykke franskbrød, efter jeg har trykket det op. Og så lægger jeg selvfølgelig sandwichen ovenpå. Og så kunne jeg godt tænke mig at smage den. Jeg var absolut ikke noget jelly i den bid, så jeg prøvede ikke at tage en bid med. Og så er jeg jo med en peanut butter jelly sandwich. Hvordan er det her lykkedes dig? Hvad? Jeg kan jo ikke se en skid, jeg ved bare, at jeg er marmelade ude overalt. Men godt smag den. La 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 la. Jeg kan godt lide kage, na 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 na. Kan han godt lide kage? Jeg drømme kage, na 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 na. Jeg kan godt lide drømme kage, na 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 na. Jeg kan godt lide kage, jeg kan godt lide kage, na na. Nå, jeg skal prøve at lave en peanut butter jelly sandwich. Og selvfølgelig, det første jeg må gøre, det er jo lige, jeg hiver tallerkenen til mig. Så der ligesom er noget, vi kan lægge det brød, som vi nu skal snakke. Så vi tager brødet. Så jeg rækker godt over her. Og der er en clips på, den piller vi lige af. Yes. Og så tager vi 2 stykker brød. Og vi smider endeskiven væk, fordi den er ikke god. Ah. Så lige i hovedet på mig selv. Jeg har lidt sådan spastiske træk nogle gange. Så vi starter med at lægge dem på bordet. Eller tallerkenen. Og så skubber vi lige resten af toastbrødet væk, så vi kan se noget. Vi tager noget peanut butter lige præcis. Og så tager vi selvfølgelig kniven, så vi lige kan. Mine fingre, de er. Jeg ved det. Jeg har glemt, at fingre der ikke kan smage. Så tager vi kniven, så vi kan få smurt det her brød med det. Og vi rækker helt over efter den. Vi har den. Og så har vi noget peanut butter på kniven. Nu skal vi smurt ud på franskbrødet her. Det gør vi selvfølgelig meget forsigtigt, så vi får det spredt lige over det hele. Meget lige over det hele. Og nu når den er smurt, så smider vi lige kniven op i igen. Og så skal vi selvfølgelig have noget marmelade på. Marmeladen står over til min højre side, lidt længere fremme. Åh, for satan. Så har vi marmeladen. Nu skal vi bare have det trykket ud på den her sandwich.
Og så er den ligesom færdig. Og så, ja. Og så skal vi lige smage den en gang. Og det er nu, jeg kommer i tanke om, jeg kan ikke lide peanut butter. Og den smager helvede. Tak til mine hænder. Det var så første runde. Nu ved I ligesom, hvis I ikke har set den første video, hvordan det er, at nogenlunde fungerer det her. Ved I, hvad vi skal nu? Nu skal vi spise 19 tommer flæskesvær. Tommer? Nu skal vi altså bygge med Lego. Hvad for en hånd vil du have? Jeg vil have den højre. Så bygger jeg... Det er den der. Ja, så bygger jeg den her. Ja. Jeg skal bygge den her Lego politimand. Åh oh, nej. Velkommen til runde nummer 2, hvor det er, jeg skal bygge med Lego. Eller jeg skal åbne den her Lego Duplo pakke først, og så vil jeg gerne bygge den her lille bitte bondegård. Så det første jeg gør, det er selvfølgelig at åbne pakken. Og det gør jeg selvfølgelig bare helt stille og roligt. Hvor jeg bare flænser pakken op. Åh nej, jeg var lige ved. Jeg vil tage den. Og jeg fik den fandme. Det er nok et tag til det her lille hus. Så hælder jeg bare den her pakke ud. Den pakke der, den rører bare væk. Der er selvfølgelig en lille manual med. Men nu er vi jo selvfølgelig... vi er jo så voksne mennesker, at... eller jeg er så voksne mennesker, jeg bare kan bygge den selv. Det her, det er det, jeg skulle gøre, men det gider jeg ikke. Den her, det er nemlig fuldstændig korrekt. Og så vil jeg putte døren på. Og den ligger lige lidt længere ned. Det her, det er bunden. Den venter vi selvfølgelig med. Den her, den tager jeg. Og den sætter jeg selvfølgelig på der, hvor det er, at huset er. Og så ligger der på døren simpelthen sådan to huller, man kan putte dem i. Og det gør jeg ved at trykke dem i på den her måde. Ja. Prøv at se, hvor fint det er. Det jeg så gør, det er, at jeg tager bunden. A.k.a. det her græs. Hvor jeg så sætter huset på. Ja da. Så lægger jeg huset og græsset. Og så tager jeg taget og putter simpelthen... på huset. Næsten rigtigt. Den skal lige lidt til højre. Ja, det er fint. Så finder vi den her lille skål, hvor det er dyrene, de kan drikke af. Det er en kat. Højt kan vi lægge på fåret, åbenbart. Det her, det er får. Vi tager højt. Så tager vi der, hvor det er, at de kan drikke fra. Og det er et sødt får. Hold kæft for en sø. Katten vil gerne have et bad. Sådan der. Sød kat. Sød misser. Nu gad jeg ikke mere. Nu skal jeg have fat i det her i gården igen. Den skal åbenbart sidde der. Så tager vi den skal sidde der. Så tager vi og ligger gården herover på siden. Så tager vi og ligger katten. Og den skal bare ligge ved siden af gården. Den behøver slet ikke at stå på gården. Den skal bare være lige ved siden af. Den er oppe på taget. Fordi at katte er ofte på taget. Bum. Jeg har klaret det. Ja, sådan. Næsten i hvert fald. Den her, den skal jeg bygge. Postmand Per! Det er sgu det. Politimand Karsten! Og det første, vi gør ved den her, det er jo selvfølgelig, at vi finder kassen her. Det er en politimand på en politimotorcykel ved en politigård, som vi skal have samlet. Så det første, vi gør for at kunne samle den, det er jo selvfølgelig, at vi åbner kassen. Den skal virkelig vide, at det er mig, der bestemmer. Og hvis vi kigger her, så kan vi så læse, at det vi skal bruge, det er fuldstændig ligegyldigt, så derfor kaster vi den her væk. Og sætter ham på motorcyklen, så han kan falde af. Nu tager vi de her klodser, vi har her. Det er dem her. Og så åbner vi dem. Og ud af de her klodser, der skal vi så have bygget en politigård. Nu skal vi have sat en dør i den her, så vi har et sted, hvor politigården kan ligge. Og døren er lige foran selve døren. Yes. Så får vi den sat i her. Og vi skal lige have vendt den 90 grader, så den passer. Nu er den samlet, og vi har simpelthen fundamentet til politigården. Nu skal vi have fat på taget, som vi kan stille den på. Og så skal vi have sat den på som taget på politigården. Ja, og en rigtig arkitekt, han vil sige, det er fandme flot gjort. Nu skal vi have sat nogle bundklodser på, som er under døren. Så har vi politidøren. Nu skal vi have sat politimanden på hans motorcykel igen, fordi vi kastede ham af før, fordi at der var åbenbart en meget kraftig vejbump. Så har vi politimanden, han skal på sin motikkel. Politimotorcykel. Og nu skal vi have sat det her stopskilt på ham. Vi åbner pakken med den, og nu skal vi bare finde ud af, hvordan den skal sættes fast. Så er vi der. Og nu kaster vi så selvfølgelig det hele af igen, så vi skal se at samle det en gang til. Og så er han der. Politimanden siger stop ved siden af politigården.
afsnit, så der kommer en kat og løber hen til ham, og så siger den... Hej, velkommen til fjerde runde. Jeg skal prøve at børste mine tænder i dag, eller denne her gang. Og det gør jeg så ved, at jeg tager en tandbørst, og så tager jeg simpelthen noget tandpasta. Og med det her sådan, tandpasta, der åbner jeg den, og så putter jeg det bare på min tandbørst. Og så børster jeg mine tænder. Er det allerbedst uden tandpasta? Sådan der. Og så kører jeg bare. Og hvad og bare er jo super og går også stærkt af tandpasta. Og så når man er færdig med, ej. Når jeg så er færdig med børsten, så ligger jeg tandbørsten på tandpastaet. Hvis I forresten godt kunne tænke jer at købe et stykke merch, her så er jeg reklame for mig selv, så gå ind på firstgrade.dk. Fordi jeg har også lige fået noget nyt. For jeg har nemlig fået noget nyt, hvor der står moller fra tuben. Så Gulle, så er din tur til at få børstet dine tænder. Nå, det vi skal i gang med nu, det er, at jeg skal have børstet tænder. Sådan. Så kaster vi den væk. Så tager vi tandbørsten, den ligger herovre på højre hånd. Og med den her tandbørste, der tager vi noget tandpasta og putter ovenpå. Og så åbner vi den, og så putter vi lige stille noget tandpasta på den rigtige side af tandbørsten. Og det er nemlig lige præcis ikke der. Og så er vi klar til at børste tænder. Vel at mærke uden tandpasta. Og så børster vi ligesom bare løs her. Og så er jeg ligesom fået børstet tænder. Jeg tror bare lige, at jeg skal smide det her ud. Velkommen til den fjerde runde. Nummer 4 runde. Her går ud på, at jeg skal have sat mit smukke, smukke hår. Jeg starter selvfølgelig, som man gør, med at tage min voks. Og så tager jeg lige en lille klat af det. Og det smører jeg ud i hele hånden. Og hvad du så gør, det er, at du placerer det her sådan, voks lige i håret. Nu har jeg i hvert fald voks i håret. Så skal jeg jo sådan bare have det sat, og jeg kunne godt tænke mig at have dejligt rødt stridthår. Og nu har jeg åbenbart stridthår. Bling! Velkommen til den næste runde her, eller det er stadigvæk den samme runde, det fjerde runde, hvor Gulle skal have sat hår på. Så det vi gør nu, det er, at du sætter dig op og er klar. Jeg er klar. Og det der sker nu, det er, at jeg skal sætte mit hår med de to arme, jeg er blevet givet af skaberen af alle skabninger. Græshoppen. Og med de her to hænder, der skal jeg simpelthen have åbnet for den her voks, jeg har stående foran mig. Fordi det er ikke bare almindelig voks, det er hårvoks. Så vi starter med at tage en lille smule af den her hårde voks. Lidt mere end en fingerspids. Ja, og så når vi har gravet det ud af bøtten, så begynder vi at smøre det rundt i vores fingre, så vi lige så stille ligesom kan få varmet det op. Så når det er varmt op, så kan vi begynde at sætte mit hår. Jeg må se, mine hænder, de tager godt nok fat i dag. Au, for satan. Men hvad jeg skal gå efter at sætte, det ved jeg faktisk ikke. Måske vi skulle prøve noget sådan stridthår i den ene side, og så en lille skilning over til den anden side. Tak fordi I kiggede med. Au, for satan. Imens ham den tykke, han er i gang med at skylle sit hår, så kan jeg lige fortælle, hvad det næste ting er. Jeg har købt 4 muffins, og det er fordi, vi skal dekorere det. Og det er det, den femte og sidste runde går ud på. Så lad os komme i gang med den sidste runde, guy bye. Så vil jeg gerne have en af de kager, der står herude til højre. Og det er selvfølgelig lige den der. Så den tager jeg. Den ligger her. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig noget glasur ovenpå. Så jeg tager The Glacier, og så tager jeg bare lige og hælder noget ovenpå. Jeg skulle lige mærke, om kagen stadig havde det godt. Og så smører jeg det lige lidt udenom her. Og så kunne jeg godt tænke mig noget af det her drys ovenpå. Ej, det er smukt. Så skal jeg have et lys i, fordi jeg har fødselsdag! Så jeg tager et lys. Den ligger lige derovre, ja. Ja, så tager jeg lighteren. Fordi jeg kunne godt tænke mig at tænde lyset. Prøv, jeg skal lige sulte fingeren af. Så tager jeg den der, og så tænder jeg lyset. Den skal lige lidt op, og lidt til venstre. Og så, nej, lidt mindre til venstre, og så lige lidt op. Ja, og så er lyset tændt. Og nu når jeg holder fødselsdag, så kan jeg ønske mig noget.
Jeg ønsker mig en Lamborghini Carbonara, og så puster. Jeg puster åbenbart lys ud selv. Og så skal jeg lige smage den. Kagen. Og så har jeg haft den allerbedste fødselsdag i mit liv. Tada! Så tror jeg, at jeg skal bruge en kage. Ja, det er korrekt. Her der har vi nemlig en kage. Helt konkret er det en muffin. Du skal gøre, som jeg siger, Arne. Nej. Jo. Nej. Jo. Det gør vi ikke. Og så tager vi først en skefuld. En meget stor skefuld. Og på det her glasur, der skal vi selvfølgelig have noget pynt. Og hvad pynter man glasur med? Det gør man med glasurkugler. Nå, vi skal have det her pynt på. Vi starter simpelthen med bare at tage lidt af. Og så er vi næsten klar til første dag. Så nu, der tager vi lige stearinlys og putter i. Fordi den må vi satme ikke glemme. Vi tager en hvid. Nu mangler kun én ting for at kunne holde den her første dag, og det er, at vi skal lige have lighteren her på venstre side. Og så tænde vi her stearinlys, så vi får det super duper hyggeligt. Ja, sådan der. Så har vi fået tændt den første. Og det må jeg sige, det er sgu også fint. Så, bon appetit. Ha' en kage. Så det gik jo meget godt. Tak fordi I så med på den der mærkelige video. Selv tak. Nej. Tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide part 2 af What's in the Box, var jeg lige ved at sige. Not My Arms Challenge, så må I gerne give videoen et like, fordi hvis den rammer, skal vi sige 5.000 likes, så laver vi en part 3. En par 3. Hvis I godt kan lide Guile Bites videoer, så synes jeg, at I skal hoppe ind på hans kanal og så subscribe derinde. Og hvis I også kan lide mine, så synes jeg, at I skal gøre det samme herinde. Og I kan godt blive medlem ved at trykke på Bliv medlem-knappen, så støtter I mig med 29 kroner hver måned. Og så kommer der kun federe video ud til jer. Husk, at I kan købe et stykke merch ind på First Grade, hashtag reklame for mig selv. Og så bliver det bare mega godt. Tusind tak, fordi I smøbte den her video. Indtil næste gang, så bye bye! Vi har jo en lille sang. Nej. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.